Yo, what up, det er Dadders 8997, her er det Pami her. Og Mike her. Vi skal lave en reaktion. Vi skal videre i det her ZK-album, der hedder 2000. Vi har lavet en på Is, vi har lavet en på La La. Yes. Nu skal vi lave den på, der hedder Rosa, eller Rosa, eller hvad skal man sige? Ja, jeg tror Rosa. Yes. Jeg er mega spændt. Vi var helt vilde med La La begge to. Nu skal vi høre Rosa. Rosa, okay. Let's go. Rosa, Rosa. Zepo, haha. Et kæveren beat? Ja. Normalt, det lyder godt så. Normalt, det lyder godt så. Ej. Normalt. Det er bare normalt, det bliver godt. Nej, okay, okay, prøv at sige det igen. Normalt, det bliver et godt beat, når kæveren lægger det. Okay. Jeg har ikke tænkt på det. Hallo, hvad er det nu? Gahba betyder, jeg kan ikke huske det. Gahba. Det er altså det... Esel eller sådan... Jamen, okay, okay, jeg kan faktisk ikke huske præcis, hvad det er. Men det er i hvert fald nedladende. Ja. Jamen, jeg kan ikke huske, om det er sådan en af de der mega slemme, eller om det er sådan en... Sådan mellem nedladende. Ja. Du kan heller ikke huske ordret, hvad det betyder, vel? Bare man kun bruger, man bruger det, hvis man sviner en person, ikke? Jo. Nå. Men kærlighedssang indtil videre, kunne det ikke være det, eller hvad? Lige umiddelbart. Jo. Men det lyder sgu til hende der Rosa, hun har nogle daddy issues, du ved. Yep. Det er en indsats. Nej, hvad er den der serie hedder? Besat af... Nej. Besat af Bad Boys. Besat af Bad Boys, ja. Jeg vil bare lige sige det, fordi altså, nu er det jo igen, det er jo hiphop, vi har meget fokus på. Igen, alle forslag fra alle genrer er meget velkomne. Det behøver ikke være hiphop det hele. Nej. Men det er det, vi har fokus på nu, og det her det er også et hiphop track. Så igen, det der med at have fokus på de her bars, de her linjer, det her, hvordan er det skrevet. Og der synes jeg, at det her første vers her virker til at være rigtig hurtigt skrevet. Altså det virker som om, at ZK's manager eller et eller andet af hans label har sagt, prøv lige at høre her, i morgen kl. 12, der skal dit album være færdigt. Og så skynder han sig, okay, afsted med den. Ja, så synes jeg også, det virker. Ja, nå. Meget hurtigt formular her. Skal vi høre videre? Hun er farlig til glas. Hun kører med klokken i taske. Mennesker og hasker i bagage. Hun gør at du mister forstand. Rosa, hvor skal du hen? Du kan bare blive, du kan være min ven. Rosa, hvor skal du hen? Du kan bare blive, kom med mig hjem. Hun er med mig hele vejen. Klokken var lidt i fem. Altså, det er det samme. Ja, det er fucked up. Er det ikke præcis det samme tekstmæssigt? Du kan bare blive, kom med mig hjem. Ja, du kan bare blive, du kan være min ven. Rosa, hvor skal du hen? Du kan bare blive, kom med mig hjem. Det er fandme, det er for kedeligt, det er sgu for nemt. Det er lidt nemt, hun lige tager Bonnie og Clyde med i den sang, og det synes jeg godt, han kunne undlade det, men ja, det vil også bare smage og behage. Hvad er VBG? Jeg ved ikke, hvad jeg forestiller mig. Kaster nøglen til cabrioleten, cruiser gennem gården, VBG. Hvad så, Rosa? VBG. VBG. Nej, ingen der med det. Det er min hun stod der godt på sig selv. Rosa, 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 hun var.
Og Rusland gør med mig, I gør en brusser, vis mig mig. Og Rusland gør med mig, ja, gør en vis mig mig. Og Rusland gør med mig, I gør en brusser, vis mig mig. Og Rusland gør med mig, ja, I gør en vis mig mig. Det var Rosa fra albumet 2000. Kevin har lagt beatet. Det var så ikke så normalt den her gang. Kevin har lagt beatet. Hvad synes du om det? Og hvad siger du? Jeg vil gerne have dig først. Okay. Prøv at høre her. Hvis en pige lytter til den her sang her og tænker sådan, hey, det lyder godt, beatet er lækkert, omkvædet er fedt. Fint, jeg kan sagtens forstå det. Kommer jeg til at lytte til den igen? Nej. Det kommer ikke til at ske. Jeg synes ikke, den her sang var særlig god, og jeg har svært ved at finde det sådan rigtigt fede i det. For mig selv, hvis den her skulle på min playliste, hvad skulle der så til? Og der hører den bare ikke til. Hvis du sidder derude som 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20-årig pige og synes det her det er ild, så kan jeg sagtens forstå det faktisk. Men det her det er ikke til mig i hvert fald. Nej. Det er heller ikke lige min kop te. Nej. Så det har været helt vildt tydeligt at se ud i kommentarerne i hvert fald, at folk gerne vil have nogle ZK-sange på banen, så ja. Det vil vi i hvert fald også prøve på lidt fremover også. Ja. Vi har været tre sange igennem nu. Vi har haft Is, vi har haft Rosa, vi har haft La La. Og La La er i hvert fald min favorit indtil videre. Ja. Det er helt sikkert. Ja. Den her, den går ikke ind og fjerner nogen af vores yndlingssange fra listen her. Det kan jeg godt sige, ikke også? Jo. Det er det ikke fair, når jeg kan sige. Jo. Igen, kom med alle de forslag, I nu kan finde på. Faktisk, prøv lige at tænke over en eller anden sang, du godt kan lide, eller noget, du har hørt om, som ikke er hiphop. Fordi indtil videre har vi kun lavet hiphop-reaktioner. Men det er også det, vi lytter mest til selv jo, så det er også naturligt for os. Ja. Men det der med at blive udfordret kunne være rigtig fedt faktisk. Det ville jeg synes var mega fedt. Så kom endelig med noget idéer. Ikke noget dak. Nej. Men ellers er det okay. Ja. sorry. Men ikke noget dak. Ikke noget trap musik, ellers tak, nej. Jo, men okay, house og sådan noget kan jeg godt lide jo. Men det der... Væk med det. Der er der sådan 8797. Peace. Nå, det var ZK. Så gør du altid. Jamen ikke gør det også. Fuck, man. Nå, sagen. Hov. Ikke noget dak. Åh, det er dak. La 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 la. Fuck, man.